Det at lave en midlertidig by og lave en bæredygtig by var jo hele afsættet for det at lave Folkemødet, fordi at Folkemødet er jo en kæmpestor midlertidig by. Og hvis vi skulle samle byggeriet derovre, så blev vi nødt til at skille os ud. Ikke bare lidt, men på en måde, så vi kom derover med et kæmpe brag. Byggepladsen gør jo flere ting på en meget inspirerende måde. Blandt andet så lykkedes byggepladsen med at samle en række aktører i nogle brede samarbejder, ikke kun inden for byggebranchen, men også uden for byggebranchen. Og byggepladsen har også haft succes med at invitere nye aktører med på Folkemødet. Aktører, som nok ellers ikke havde fundet deres vej til Allinge. Drømmen var at samle byggeriet et sted på Folkemødet. Og man kan sige, Starks vigtigste opgave her, det var et eller andet sted at starte missionen op til at nå Esbens vision vedrørende det praktiske, det med at få bygget byggepladsen. Der, hvor vi så finder ud af, at vi faktisk skal til at bygge byggepladsen i klipperne, så har Esben fra Dansk Industri en idé med, at vi skal lave det i stillads. Stilladser og stilladsnet er et utroligt levende materiale. Altså det bevæger sig, og det er transparent, også for lyd. Så der var rigtig mange ting, vi skulle tage stilling til sammen. Og der har vi jo været af flere omgange på Bornholm inden Folkemødet og sætte et prøvefelt. Og det har været en fuldstændig uomtvistelig nødvendighed. Resten af inventaret, der lavede vi sådan nogle ret vilde benspænd til os selv ved at sige, at vi vil ikke bruge nyt træ til noget som helst. Så vi har faktisk brugt træ, som er blevet frasorteret fra en af vores leverandører. Og det vil sige, at alle de fliser, alle de møbler, der er lavet, det er lavet af træ, der faktisk var dømt ude. For mig har det været helt afgørende, at vi får skabt en tættere og mere direkte dialog med de unge. Og derfor har vi også brugt rigtig meget energi på at få etableret en tæt relation med blandt andet Ungdomsskoleforeningen og andre unge aktører på Folkemødet, om at få dem inviteret ikke bare ind i vores debat på vores debatscener, men også op på scenen, sådan så debatten ikke handler om de unge, men debatten tager udgangspunkt med de unge. Folkemødet er jo den absolut største platform herhjemme, man ligesom kan placere unge ind på, hvis man skal give dem en stemme. Så det er jo meget inspirerende for dem at komme over. Det vi så arbejder rigtig meget for, det er jo, at de ikke bare skal være deltagende, men at de skal være reelt bidragende og være aktive på Folkemødet. Og det synes jeg, det er noget, det vi er lykkes med i fællesskab, hvor de har været aktivt bidragende, hvor de har været med til at gøre en forskel. Og i det med, at vi har de unge lige ved siden af, det gør bare, at man får et helt andet syn på diversitet, på mangfoldighed. Og det vil sige, at nogle af vores helt store kunder, vores helt store entreprenører, de står faktisk sammen med 15-16-årige unge mennesker, der er på vej ind på arbejdsmarkedet. Der er jo mange elementer af bæredygtighed, og der er ingen tvivl om, at der byggepladsen, de går foran på en række områder. Noget, som jeg er meget imponeret af, det er det her med, at man har taget altså rent fysisk et klippefuldt, ujævnt terræn i Allinge, som egentlig var ret utilgængeligt. Og i stedet for at ligesom se et problem, så har vi jo arbejdet enormt meget med for at gøre det til et aktivt i stedet for. Vi har jo forsøgt at lave topografien derude som en slags naturlig amfiteater ned mod vandet, og at vi sætter hovedscenen som baggrund til udsigten ud over vandet. Det næste benspænd var så at få unge mennesker fra sociale og udsatte boligområder til at lave de her. Det vil sige at give dem en mulighed for noget uddannelse, så rent faktisk alt inventaret er lavet af træ, der har været dømt ude af unge mennesker på kanten. Og det er ligesom en af de der benspænd, vi elsker at give os selv. Hele afsættet for byggepladsen har været, at dem, der er med på byggepladsen, de er med der i deres egen ret. Så når en meget grøn organisation har holdt et arrangement, så er det dem, der har defineret deres indhold. Der er ikke nogen, der har kommet og sat rammer for, at det må I ikke tale om, eller det skal I tale om. Den eneste fællesnævner har sådan set været, at man har skulle tale inden for byggeriets værdikæde, så at sige, eller tale om bygge- og anlægssektoren som sådan.